Our time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done. Mulighed måske. Mel slår til den der! Glimrende spark fra Mel, og den er altså udenom. Og det er da den vildeste redning, jeg taler sidst. Hold nu op, en redning. Max Kortegaard med en lang, og så kommer chancen, og målet var det, var det ikke. Grytebust igen i vejen. Det her er endnu en fejl. Nu ved defensiven, Daniel Christensen. Monsterredning for Sten Grytebust. Mulighed for Gammelby. Glimmerne lader ham. Gammelby tilbage til Robert Skov. Stor, stor redning. Men en kæmpe mulighed. En vanvittig redning af Grytebust på Skov jo. For korte afstand. Det står bagved Nissen. Ind foran, der kommer Kron til. Stor redning af Grytebust. Og redning Grytebust retur. En ny redning Grytebust. Ja, det er fantastisk taget. Specielt i anden omgang, suverænt af Grytebust. Han har heller ikke noget i den afledning. Andersen med højre ben er glimrende forsøg. Kvartaleret, der må ikke give retur. Det er kæmpe mulighed. Det er godt taget, Carsten. Så kan man så sige, at den anden er altså også helt vildt. Prøv at se den anden, han tager her. Først med højre, der med venstre. Glimrende også. Løb af Martin. Jens Martin Gammelby. Hold! En klasse redning af Sten Grytebust. Ved du hvad, det er da en kæmpe redning. Jeg ved ikke, hvordan han kommer så hurtigt ned. Gammelby Skov med en fin vinding. Gammelby! Og endnu en stor redning af Sten Michael Grytebust. En af ligaens absolut bedste keeper. Jeg leder arbejde lidt fra Puglie! Øj, en redning for Sten Grytebust. Han er så helt fænomenal.